Jeg er stolt af at være socialdemokrat, og jeg er faktisk enig i beretningen, og jeg er glad for de klare signaler, der kom om, at vi skal bekæmpe den blå bloks aftale om det asociale kontanthjælpsloft. Og her er jeg faktisk også meget glad for det, Lisette sagde. Kontanthjælpsloftet sænker mærkbart kontanthjælpen for de udsatte grupper, hvis det ikke kan kombinere det med arbejde. Det er jo heller ikke imponerende effekter, der er regnet med. Det rammer ca. 24.000 kontanthjælpsmodtagere, og det forventes kun, at man motiverer ca. 700 personer til at tage et arbejde. Og det på trods af, at man laver markante levevilkårsforringelser for vores svageste og mest udsatte grupper. Vi socialdemokrater i Socialdemokratiet i Furesø er imod kontanthjælpsloftet. Man skaber ikke selvforsørgelse og beskæftigelse ved at gøre folk fattigere og ekskludere dem fra fællesskabet. De menneskelige omkostninger er alt for store, specielt for de børn, der vokser op i familier, der rammes af kontanthjælpsloftet. I stedet skal vi uddanne og motivere de ledige til at komme tilbage på arbejdsmarkedet og skabe flere jobs i et godt samarbejde med det lokale erhvervsliv. Det har vi gode erfaringer med i Furesø. Her samarbejder byrådet, virksomhederne og jobcenteret. Resultaterne er gode. Vi har en generel ledighed på 2,8% og en ungdomsledighed på 1,4%, og det synes vi selv er ganske godt. Vi skal ikke demontere velfærdsstaten og øge fattigdommen, men skabe et samfund, hvor alle mennesker får en chance. Vi skal ikke træde på dem, der i forvejen ligger ned, så der bliver flere penge til de velstående. Derfor er mit budskab, hold fast i at tage afstand fra kontanthjælpsloftet. Vi kan godt løse beskæftigelsesopgaven, uden at gøre mennesker endnu fattigere. Og så skal jeg lige sige, at vi øvrigt også fortsat mener, at vi skal tage imod FN's kvoteflygtninge. Tak.